Hej Hjerteface. Hej Maria. Og velkommen til. Velkommen tilbage til Enig om at være uenig, afsnit 5. Ja. Ja. Hvad skal vi tale om i dag? Ja, hvad skal vi tale om? Vi skal tale om mange ting. Ja, men det handler jo lidt om, at vi er meget uenige i forhold til kriminelle handlinger, hvis man kan kalde det. Straffen af kriminelle handlinger. Ja. Hvad straffen skal være. Ja, det er nok mere specifikt sagt. Og så kommer vi også lidt rundt omkring sådan noget som aktiv dødshjælp og andre ting. Ja. Mm. Altså, jeg har jo prøvet at finde mine facts. Mm. Men jeg synes, at det har været svært, fordi at det, jeg går ind for, findes der ikke særlig meget om. Mm. Det gør ikke noget. Vi kan jo bare snakke om det. Ja. Det lyder som om, jeg går ind for noget her vanvittigt. Ja. Overhovedet ikke. Det er bare min holdning. Den er selvfølgelig altid lidt anderledes end din. Okay. Så, hvad synes du om den straf, der er for voldtægt i dag? Fordi at straffen er op til 8 år i Danmark. Op til 8 år? Op til 8 år, men gennemsnitligt får man 2 år. Okay. Og mindre. Altså, der er ingen tvivl om, at jeg synes, voldtægtsforbrydere skal straffes. Den er jeg punktum. Helt punktum. Det skal de. Og det, der er ved det, det, man skal selvfølgelig også være sikker på, at de har begået den her forbrydelse. Men jeg er med på, at de skal have en straf, om det er 2 år, 8 år, 10 år. Det tror jeg ikke rigtig har nogen betydning. Hvad? Men de skal have lov til at komme ud og lære af deres straf, for ikke at gøre det igen. De skal blive derinde for ikke at gøre det igen, mener du? Nej, fordi når de kommer ud på et tidspunkt. Den er med på. Ikke? Man kan sige, lad os sige, at der er en, der har været inde og sidde i, okay, jeg synes måske 8 år lidt for lang tid. Faktisk. For lang tid for voldtægt? Det kommer an på, hvordan den er begået. Hvor mange kommer til at gøre det igen? Mange. Hvorfor det? Hvorfor tror du, det er mange, der kommer til at gøre det igen? Fordi tror du ikke, man lærer sin straf? Men det er ikke det handler om. Det er jo ikke det handler om. Det er jo ikke det samme som at gå ned og stjæle, og så får man en plet på sin straffetest, og så siger man, oh shit, det skulle jeg vist ikke have gjort. Altså, tænk på, det er jo en drift. Det er jo en seksuel drift, de ikke kan styre. Fordi hvis de kunne styre den, så gik de ikke ud og voldtog nogen, som ikke var i stand til at sige fra. Så det er jo en seksuel drift. Jo, men drift, man ikke kan 37% af en, du har et forhold til. Mm. Så en voldtægt sker jo ikke bare. Det er typisk en, du har en relation til. Ja, og skal jeg fortælle dig, en tæt skal relation. Jeg ved godt, hvad det er for et tal, du er inde at kigge på. Skal jeg fortælle dig, hvad den relation er mellem dem? Far og barn. Nej, det er ikke det, jeg har været at kigge på. Det er ikke det, jeg har været at kigge på. Jeg siger bare, kan vi tage, når vi kommer til det næste emne. Det er bare altså statistikken for, hvem det er, der bliver offeret. Men det er jo lige meget, hvem der er offeret, om man har en relation eller ej. Fuldstændig. Jo, men nej, fordi der er kun 2% af, hvor folk ikke kender hinanden. Det er jo lige meget, en voldtægt er en voldtægt. Det er uanset, det er det, men det er fordi, hvad var det, vi talte om lige før? Hvad talte vi om? Nu kom jeg frem på hvorfor jeg sagde, som jeg sagde. Nå. Jo, det var, at du sagde, jamen så går de bare ud og gør det igen. Ja, ja. Ja, ja, men altså hvis man ikke taler med den person, du har en relation til, så er det jo ikke, så sker det jo ikke igen. Nej, men så kan det være, at det sker med nogen andre jo. Ja, det ved jeg ikke. Måske ikke. Så alle dem, der ikke har tænkt sig at gøre det igen, de skal også have 10 år eller 8 år. Uanset hvad, skal de have højere straf, hvis du har voldtaget nogen. Hvis du har fortrudt det og lært af det, og ikke kommer til at gøre det igen, og hvis du ved de her ting. Men det ved man ikke. Man kan ikke gå ind som hver enkelt gerningsmand og sige, kan vide, om de gør det igen. Vi giver dem lidt mindre, for jeg tror faktisk ikke, de gør det igen. Nej, du har lavet. Men du skal jo kigge på en hel menneskes historik jo. Nej. Det skal du da. Du skal have en straf. Ja, men og du bliver også nødt til at vurdere det individuelle menneske. Ja, jeg er helt sikkert om, hvor spastisk du er heroppe. Det er det, man går ind og kigger på. Er du egnet til straf, eller er du ikke egnet til straf? Jeg er godt klar over, så kigger man på en masse andre ting. Jeg er med på, at man kigger, men uanset hvad, så skal du have en straf, der passer den forbrydelse, du har begået. Okay, du har begået en forbrydelse. Jeg har begået vold, ja. Ja. Og hvordan synes du, din straf var? Skulle du have haft mere, eller skulle du have haft mindre? Når man tager udgangspunkt i, at jeg var et ungt menneske på 15 år, og min hjerne nok ikke har været helt voksen,
så synes jeg faktisk, at min straf, den var okay. Så en 15-årig, der begår en voldtægt, hvor lang tid skal han have? Eller hun? Altså en 15-årig kan jo aldrig komme i fængsel. Rigtigt fængsel. Men kom på ungdomsfængsel, ligesom jeg gjorde. Og der vil jeg mene, at 2 år er passende, og så noget, en eller anden form for tvangsbehandling bagefter, ja. Hvad for en behandling? Psykologisk behandling. Mm. Det vil jeg mene, at jeg er passende, ja. Til et barn, ja. For et barn. Man er barn, når man er 15. Så. Ja. Nej, jeg synes, 2 år er for lang tid. Selvfølgelig skal man straffes, men altså, du kan blive straffet på så mange andre måder. Specielt når du er barn. Ja, ja, men der skal være en straf. Jeg kan love dig for, at jeg aldrig nogensinde har gjort noget lignende. Fordi den straf, den var lige lovlig. Så du har lært af, at man ikke gør det igen, når man kommer ud. Hvorfor kan andre mennesker så ikke? Hvorfor tror du så ikke på, at der er så mange andre mennesker, der også vil kunne lære af? Hey, det er ikke det, jeg siger. Lad være med at lægge ord i munden på mig. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger ikke, at ingen kan ændre sig. Nej. Men du siger, at der er mange mennesker, der ikke gør det. Der er rigtig mange mennesker, der ikke gør det. Det er vores samfund et bevis på. Vores samfund er et bevis på, at mange af dem, en del af dem, der begår seksuel forbrydelse, de gør det igen, fordi det er noget herinde. Det er noget, de er styret af. De kan ikke styre det. Så. Men i hvert fald, jeg ved godt, vi er uenige. Mm. Du mener 2-8 år for meget. Mm. Jeg mener 8 år bestemt er for lidt. Specielt når man tænker på, at man får 2,5-2 år i gennemsnit for voldtægt i Danmark. Alt for lidt. Hvad synes du? Jeg synes, det er passende. Så kan jeg så sige til dig, at ved serievoldtægtsmænd, der vil jeg synes personligt, at det var passende, at man tvangskastrerede dem. Kemisk kastration af serievoldtægtsforbrydere. Ikke engangstilfælde. Serie. Fordi bliver du straffet en gang, kommer ud, lærer din straf og ikke gør det igen, så skal du have ret til at leve som et helt normalt menneske, den er med på. Bliver du ved med at gøre det og beviser du, at du ikke kan styre det, så må man bare sige, så har du som voldtægtsmand eller voldtægtskvinde, som regel mænd, så har du som voldtægtsforbryder bevist, at du er for farlig til at gå rundt i samfundet. Cut, cut. Så spørg dem inden. Nej. Jo. Det er en kæmpe byrde for samfundet. Det koster også penge at få lavet sådan en der. Ikke lige så meget, nej. Det er lige meget. Han sidder jo i fængsel, det er så lige meget, nogen grund til det. Det er lige meget. Det er lige meget. Når han så kommer ud, så skal han kemisk kastreres. Så sandsynligheden for, at han ryger ind igen, fordi han har gjort det, den er mindre. Nu har han siddet inde i 24 år, så tænker jeg ikke, at han er det første, det tænker jeg nok, han gør, jo. Det tænker jeg faktisk, han gør. Så vil han ind og sidde igen lige så Maria, det er det, der sker ud i vores samfund? Så må han få noget hjælp. Maria? Nej, jeg synes ikke, at der er nogen, der skal bestemme, om du skal... Eller om der er nogen, der skal bestemme over dit liv på den måde. Nej, men... Så må han være stjernepsykopat, og så må han blive indlagt på den lukkede, hvis det er derude, man er. Det gør man jo med alle de andre. Så mordere, dem skal vi også bare skære hænderne over på, fordi så kan de gå ud og begå et mord igen. Mordere, nej, de skal bare dø. Dødstraf. Den kan vi godt gå videre til, hvis der er. Ja. Hvad så? Jamen, jeg går jo igen for dødstraf, det ved du godt. Jeg synes ikke, at bare fordi at man har slået nogen ihjel, at så skal man dø. Det der øje for øje, det er, jeg synes ikke, at det er, hvis nogen har gjort mig noget, så har jeg ikke behov for at gøre det samme. Nej, jeg snakker om mig selv, så har jeg ikke behov for at gøre det mod andre. Hvis der er nogen, der slår nogen, jeg kender ihjel, så er det ikke mit bord at gå hen og slå ham ihjel, eller nogen som helst andre for mit vedkommende, og slå den mand ihjel. Mm. Jeg er uenig. Jeg synes, at, det er ikke i tvivl om. Jeg synes, at dødsstraf er super, super relevant. På mange områder. Fordi hvad? Jeg har mange argumenter, jeg har faktisk skrevet dem ned.
En af dem er, at det har en afskrækkende virkning, og på den måde forebygger kriminalitet i samfundet. Det er den ene ting. Den anden ting, det er retfærdighed for ofrenes familie. Og jeg er også godt klar over, at morderen, gerningsmanden, også har familie. Det er jeg godt klar over. Der er mange mindre omkostninger end ved livstidsfanger. Altså, hvis man har begået et mord, så skal man jo sidde livstid i fængsel. Det er klart. Mange mindre omkostninger. Og så straffen er alt for lille i forhold til den handling, man har begået. Har du taget et liv, så er straffen at sidde 12 år, som man jo måske sidder i. Hvad er det ikke med vilje? Hør nu, hvad jeg siger. Nu snakker vi overlagt mord, så. Straffen for at sidde 12 år, eller hvad man nu kan komme til her i Danmark, det er jo ikke særlig meget i virkeligheden, medmindre du er i den forvaring. 12 år, eller 15 år, det er det, du får for et mord i Danmark. Det er en meget, meget, meget lille straf at skulle sidde i fængsel i 15 år. En meget lille straf at sidde 15 år i fængsel i forhold til, at du har taget et liv. Det er en mikrostraf i forhold til det, du har begået. Så straffen er alt for lille i forhold til den handling, du har begået. Det mindsker også muligheden for flugt fra fængslet, og det mindsker også muligheden for fremtidige ofre. Og det mindsker fængslets overbefolkningen, som vi har rigtig meget af. Og som det også er i mange andre lande, jeg tror det var i USA, der var man nødt til at løslade fanger, som skulle have siddet 10 år længere før tid, fordi der ikke var plads. Er du færdig? Helt færdig. Okay. Så vil jeg give en dødsstraf, så for overlagt mord. Lad os sige, at så er der en, der dræber nogen, jeg kender. Så går jeg ud og dræber den person, bliver taget for det. Jeg dør. Og så kan det jo bare blive skabt af en kæde af folk, der bliver ved med at gå ud og dræbe hinanden, fordi at nu har den ene dræbt den, og nu har den anden dræbt den. Så det gør jo bare, at der er dobbelt så mange mennesker, der dør, altså, end hvad der er i forvejen. Nu tager jeg bare et USA som eksempel. Men de har jo dødsstraf det her i nogle stater. Ja, ja, så er det jo også relevant at tage det, i forhold til hvis der var det her. Ja. Når der er nogen, der får dødsstraf, eller nogen, der dør, så hører man jo ikke, at folk skyder hinanden på sådan en lang kæde. Nej, men der kæde, er sikkert også rigtig mange uskyldige, som bliver dræbt. Ikke mere, men det var der engang, det kan jeg godt give dig ret i. Ja. Det er jo også derfor, man sidder 20-30 år, bare for at være helt sikker. Jo, men hvad så forskellen på, om du sidder på dødsgang, eller du bare sidder i fængsel? At du skal dø, og du kommer til det. Det gør det jo alligevel på et eller andet tidspunkt. Ja, alder eller sygdom. Ja, ja, men du skal ikke sidde og rådne op på den måde. Det er jo lavet, en helt dødsgang til de her fanger. Så, altså. Jo, men du skal jo nok dø på et tidspunkt. Jeg synes jo ikke, at dø er en straf. Nej. Det er fordi jo også, at der er en, der begår et mord, at de så skal dø, det synes jeg ikke er en straf. Okay, må jeg fortælle dig noget? Hvis du dræber min opdigtede bror. Jeg har ikke nogen bror, men det var fordi, jeg gider nævne familiemedlem. Hvis du dræber min bror, og du får 15 år. Nej, forfra. Hvis jeg dræber din søster, du har ikke nogen søster, fordi hun har gjort mig et eller andet, jeg mente, hun skulle dræbes af, og jeg synes, det var det værd, og jeg får 15 år i fængsel, så vil jeg være meget tilfreds med, at 15 år er ingenting. Jeg vil ikke se det som en straf. Det tror jeg, du vil gøre, når du var i fængsel i 15 år. Men Maria, hvis du ser nogle af de dokumentarer, der er lavet med fanger, som har siddet for drab i Danmark eller i USA. USA, der er så en straf, undskyld, i Danmark. Så er det jo ikke en straf. Man har det jo, altså undskyld, jeg siger det, men i mange fængsler i Danmark har du det luksus. Du har det godt. Hvad, du ude en time om dagen? Du har ikke nogen frihed? Det er lige meget, Maria. Du har jo ikke nogen frihed. Altså, det er jo ikke at være her. Det her, det er en frihed. Det er det jo ikke. Det er det jo ikke i et fængsel. Det kommer an på, hvem du snakker med. Fordi for nogle mennesker er struktur fint. Ja. Det er ikke en straf. Du har mad, du har seng, du har et bad, du har mennesker, du kan få besøg, du kan gå en tur, du kan træne, du kan lave, hvad du har lyst til. Jeg er godt klar over, at du sidder i fængsel, og det er hårdt at sidde, men du vender dig til det. Det er ligesom alt andet. Og de fleste af dem, der begår mord, de fejler jo sjovt nok noget oven i bytten, siden at de kan finde på at slå ihjel. Og mange af dem lever altså fint. Peter Lundin, så lad dem være, så længe de ikke er i samfundet, så er det fuldstændig ligegyldigt. Nej, hvor er straffen? De har vel også en familie, der kommer og besøger dem. Ikke nødvendigvis, men hvor er straffen så? Det er da en straf, at de ikke kan komme ud og være i samfundet. De sidder inde i en celle. De kan kun komme ud en time om dagen, medmindre de har noget arbejde. De skal tjene penge derinde for en krone time.
mange af dem har det altså rigtig godt. De kan få sendt penge ind, hvis de vil. Ja, men det kræver også, at de kender nogen, eller har nogen, eller så kan de ikke, ja, nej. Ja, det siger, hvis de har familie. Det er ikke en straf. Jeg synes ikke, det er en straf. Det synes jeg. Jeg synes ikke, det er straf nok. I mine øjne, er du i fængsel, så er det en straf. Ja, men det er jo fair nok. Du synes heller ikke, det var en straf, at du var i fængsel. Du kunne godt have levet derinde i 15 år. Nu vil jeg så sige det, hvor jeg bare var nok lidt mere luksus, ikke? Men du kunne godt have levet derinde i 15 år. Jeg vil, det, hvis jeg havde dræbt nogen. Hvis jeg havde dræbt nogen, som fortjente at dø. Som jeg synes fortjente at dø. Så ville 15 år ikke være en straf. Jeg spørger dig, om du kunne leve derinde i 15 år. Ja. Helt normalt. Nej, ikke helt normalt. Du vil ikke blive skør, eller du vil ikke blive... Du vil ikke få været en depression, eller du... Jo, højst sandsynligt. Altså, så er det jo også en straf. Jamen, jeg vil vide, for dig. Jamen, Maria, jeg vil vide, at jeg kommer ud igen. Jeg vil kunne komme ud igen og leve mit liv. Så hvordan er det en straf? Det menneske, der er blevet slået ihjel, kan aldrig leve sit liv igen. Nej, men du har fået din straf. Nej, nej. Det synes jeg bare ikke. Nej, men det synes jeg. Ja, okay. Fair nok. For eksempel straf af pædofile med kemisk kastration. For det synes jeg skulle ske fra lige nu, for 4 år siden. Nej, men som du selv siger, så er det jo en seksualitet. Ja. Som ikke kan kureres. Ja. Men som heller ikke... Betalt nok om. Ja. Men det er jo heller ikke alle, der nogensinde handler på det. 1-3% af befolkningen er pædofile, svarende til mellem 57 og 100.000 danskere. Men igen, så er jeg udmærket godt klar over, at det ikke er alle, lad os bare sige 100.000. Det er jo ikke alle 100.000 pædofile, vi har i Danmark, der nogensinde agerer på det. Mange af dem lever og har familie og børn, og der sker aldrig noget. Mm. Men så er der jo bare nogen, der gør. Mm. Og dem, der gør, dem synes jeg personligt. Og det er uanset, om du har gjort det 1 gang, 2 gange, jeg er ligeglad, hvor mange gange du har gjort det. Du skal bare ikke have mulighed for noget som helst. Jamen, det var tilbage til igen. Jeg synes ikke, at man skal tage noget fra nogen. Fordi man ved aldrig, om det kan noget ændre sig. Jeg har skrevet nogle argumenter ned, hvis du vil høre dem. Mm. Argumenter for, hvorfor man skal kemisk kastrere pædofile. Fordi, at der er lavet en statistik over, at 35% af pædofile, som har været dømt, de begår nye overgreb. Og så synes jeg, at man skal gøre det, fordi det mindsker risikoen for voldtægt og misbrug af børn, selvfølgelig. Og så fordi, at internettet er deres aller fucking bedste ven, og deres allerstørste fristelse, og også deres højeste, største motivationsfaktor, fordi der findes jo et helt forum i Danmark. Jeg tror faktisk, det er blevet lukket ned sidste år. Hvor pædofile sidder og opfordrer hinanden til, her ligger der en god legeplads, det der er en god skole, der går børn alene. Sådan et forum har vi haft i Danmark. Og så snakker vi jo lidt om det der med, at der selvfølgelig er nogen, der bliver behandlet for det. Rigtig mange bliver, men der er også rigtig mange, der ikke gør. Og en af grundene til, at de ikke gør, det er fordi, og det har jeg undersøgt, og der er lederen, jeg tror, jeg har nævnt det for dig, lederen af Rigshospitalets seksologiske klinik, som er ansvarlig for behandling af pædofile, har udtalt sig under en undersøgelse, at over halvdelen af de pædofile, som kommer ind til ham hos behandling, de kan ikke blive behandlet. De kan ikke modtage terapeutisk behandling, fordi de er i forsvarsmode. Fordi der er jo rigtig meget skam, det kan jeg godt forstå, der er rigtig meget skam forbundet med at være pædofil, for man ved jo godt, det her er ikke helt normalt, eller det er i hvert fald imod samfundet. Så, og mange af dem synes selv, kan ikke selv se det problem. Mange siger selv, flere siger selv, men de børnene vil gerne selv, hvilket jeg også synes er fuldstændig forskruet i hovedet, man skulle da bare hænges ved offentlig skue. Men i hvert fald, så har den her, ham her sagt, at omkring halvdelen af hans patienter, de kan ikke tage imod behandling. Fordi de vil simpelthen ikke indse problemet. Bare i forhold til, hvis man siger, jamen de skal have hjælp, så er det ret svært åbenbart at få den hjælp. Så kan jeg fortælle dig, at straffen i Danmark for at være pædofil eller misbruge et barn, det er op til 8 år. Det synes jeg ikke er særlig meget.
Så er der 12% af, i 2020 blev der lavet en undersøgelse af en 8. klasse, hvor 12% af børnene i en 8. klasse, en enkelt 8. klasse i Danmark, var blevet udsat for seksuelle hændelser i Danmark. Og så fortæller den her. Og det synes jeg faktisk var sådan her, jeg forestillede mig, det kunne være i Danmark også. Fordi i Ukraine, der er der blevet lavet, eller der er der blevet lov om kemisk kastration af alle pædofile. Den blev vedtaget i 2019. Og det var alle mænd i alderen 18 til nogen af 60, hvis de havde været begået pædofile ulovligheder, skulle jeg til at sige. Så skulle de under den her lov om kemisk kastration, altså hvor de blev tvunget kemisk kastreret. Udover det, så hævede de deres strafferamme, fordi man fik 12 år som minimum. Man får 12 år som minimum i Ukraine for voldtægt. Men den hævede de også til 15 år, så du skal sidde 15 år i fængsel, plus du skal kemisk kastreres, hvis du er i alderen 18 til 60. Når du kommer ud, så er der blevet lavet et offentligt register over dig som dømt. Det vil sige, at alle kan slå dig op i et offentligt register over pædofile, så alle kan slå op og se, bor der nogen i mit nærområde, er det min nabo, man kan se alt. Og så skal politiet efter endt straf overvåge dem resten af deres liv. Det vil sige, hvis de ser på gaden deres bil, deres nummerplade, så bliver det slået op, og så skal de tjekke dem. I 2017, der var der i Ukraine 320 sager på et år om voldtægt af børn. Og i Danmark var der samme år, 2017, 1665 sager om voldtægt på børn. Det synes jeg er lidt skræmmende. Samme år, og det er mere end dobbelt her i Danmark. Så i Ukraine var der 5 børn inden for 24 timer, der blev voldtaget. Inden for 24 timer. Og det er bare dem, der blev opdaget. Og det synes jeg også er en lille smule bemærkelsesværdigt. Ja, altså man kan sige, hvis det er 365 dage om året, så sker det jo cirka 3 voldtægter om dagen på børn. Og i samme år, 2017 i Danmark, var det 1665. Ja, det svarer til 3 voldtægter om dagen. Synes du ikke det er meget? Jo. Det er jo bare dem, der bliver opdaget. Mm. Ja, og så er alle dem, så det er simpelthen derfor, jeg synes, at det kunne foregå ligesom i Ukraine. Jeg synes, det er super, super smart. Ja, man kan sige, altså i forhold til dine argumenter, så det er jo lige så meget tid og penge, der skal bruges på, at politiet skal gå og overvåge dem, efter de kommer ud. Så om helt de klar. Er i fængsel, livstid, eller om de kommer ud, og der er en politimand, der hele tiden skal ser dem, stoppe dem, tjekke op på dem. Det er jo præcis det samme. Altså, jeg synes, lige så vel som politiet går og har sit hoved op i røven på bander, så kan de vel også gøre det med vores pædofile. Det er ikke fordi, de skal forfølge dem, men hvis de ser dem, slår deres nummerplade op en dag, tjek dem, se om der er noget, der er mærkeligt. Hvis de ser dem et andet sted, tjek dem, se om der er noget, der er mærkeligt. Hver gang du skal et eller andet, så det må være straffen. Jo, men det er jo fint nok, så der er nogen grund til, at de skal... Jo, for at mindske risikoen for, at de får lyst til børn på et andet tidspunkt. Jamen, jeg tror bare ikke, det er den vej, du skal gå for, at det lykkes. Jo. Så er der i hvert fald risiko for, at de ikke kan voldtage et barn. For den virker ikke. Men de kan stadig godt slå dem. Og få dem til at gøre ting. Hvad skulle de gøre? Eller gøre ting på dem. Det kan de ikke, for de har ikke noget. Der er ikke noget dernede. Det er det, jeg siger. Der er masser af andet, der kan bruges. Ikke hvis man ikke har lysten i kroppen. Den er væk. Super godt. Ja. Tror jeg, vi stiller som lovforslag. Det gør du bare. Okay. Er du klar til det her? Ja. Nu bliver vi rigtig uvenner. Jamen, jeg orker det ikke. Vi er allerede irriteret. Hvad synes du om aktiv dødshjælp? Jeg synes, folk skal dø, når de dør. Jeg synes, jeg kan måske hjælpe nogen med at dø. Hvad hvis man gerne selv vil dø? Det synes jeg heller ikke, du skal, fordi dit liv kunne godt nå at ændre sig. Hvad hvis du... Det er det der med, at jeg tror ikke... Jeg er meget optimistisk. Og ser igen altid de gode ting, vender det negative til det positive. Og jeg ved godt, at alle mennesker ikke er som mig. Den er jeg helt med på. Og alle mennesker har nogle udfordringer. Og det kan være svært for nogen at komme op fra et hul. Men jeg tror på, at man kan komme op fra et hul. Nu lige meget, hvor dybt man er nede. Psykisk syge eller psykiske... Lad os tage...
terminalt syge mennesker. Jamen, de skal jo dø på et eller andet tidspunkt, jo. Jo, jo, og men spørgsmålet er bare, Maria, om de skal leve, om de skal ligge i 4 måneder i smerte og angst, og sige ja, og ikke have lyst til at være der mere, eller om de skal have lov til at tage billetten, når det passer dem, for vi har selvbestemmelse, vi har ret til at fucking bestemme over vores eget liv. Nu, hvorfor er der så nogen, der skal styre, hvornår vi skal dø? Man gør jo alt for at holde mennesker i live, og man gør alt for, at de skal have det godt. Mm. Ikke? Og der er ikke nogen, der skal have det på hænderne at have dræbet et andet menneske. Men det har vi jo så alligevel, fordi når vi går ind for passiv dødshjælp, lægen kan ikke sige til dig, Maria, jeg vil gerne give dig kemoterapi, for det, så dør du af den her kræft. Så kan du sige, nej, ellers tak, og så kan lægen sige, nå okay, og så dør du. Det vil sige, lægen har ikke gjort det, han skulle for at hjælpe dig, for du vil ikke tage imod det. Hvorfor fuck kan du så ikke selv sige, hvorfor kan du så ikke samme menneske gå op til lægen og sige, jeg har ikke lyst til at leve mere, gider du hjælpe mig? Så du må hverken få lov, altså du må ikke få lov til at bestemme. Jeg tror, der er rigtig mange, der kan udnytte det der med aktiv dødshjælp. Der er rigtig mange, der kan komme op og sige, fordi det er nede i sol, eller jeg går op til lægen. Men det er heller ikke sådan, det skal foregå. Det er heller ikke sådan, det skal foregå. Det skal jo foregå ligesom det gør i Holland, hvor der er 20 samtaler over nærmest halvandet år. Godt så, på det halvandet år, hvis du ligger terminal og er ved at dø. Nej, nu snakker jeg. Vi snakker ikke om terminal døende. De skal bare have lov, færdig, punktum. Der skal ikke engang være en samtale. De skal jo alligevel dø. Hvorfor skal man bruge kræfter det på det? Handler om smerte. Det handler jo, om... Jo, men de skal jo, hvis de alligevel skal dø. Hvis der er noget medicin eller et eller andet, der koster penge at producere, hvorfor skal vi så gøre det på mennesker, der alligevel skal dø lige om lidt? Maria, hvor er din fucking empati? Hvor er den igen? Hvor er den henne? Det handler om, at du ligger og lider i smerte. Du har ondt. Du kan ikke mere, du er færdig, du er helt indsultet. Men jeg er ret sikker på, at hver gang, at hvis du ligger der, så får du også medicin for smerterne. Ja, du får medicin for smerterne, og jeg kan da sige med garanti, at vi også begår, hvad man ville kalde aktiv dødshjælp her i Danmark. Man vil bare ikke sige det. Jeg har set det mange gange på plejehjemmene. Men det bliver bare ikke gjort på den rigtige måde. Det kunne gå hurtigere. De ligger og lider længe, selvom de får medicin. Folk dør, når de dør. Jeg synes ikke, det er nogens plads at lægge det i hænderne. Heller ikke en selv? Nej. Lige meget, hvor syg jeg bliver, så dør jeg, når jeg dør. Ja, men det tror jeg bare ikke. Ja, jeg ved ikke om... Har du nogensinde oplevet nogen, der har ligget i over lang tid og død og skulle dø? Og set dem skrige i smerte? Nej, det har jeg og ikke. Og være fuld af sorg, fordi de ligger i den samme position. Nej. Og se dem tikke og bede om at dø. Fordi det har jeg. Og jeg ved ikke, om det er derfor, jeg kan fortælle dig, at det er meget ubehageligt. Jeg kan virkelig godt forstå, at der er nogen, der skulle have lov til at dø. Det er meget forfærdeligt at se. Jeg synes ikke, at man selv kan vælge, eller skal vælge, hvornår man vil dø, og hvornår man ikke vil dø. Fordi det er Gud, der skal vælge det, eller hvad? Men, ja, det er jo valgt. Det er jo blevet bestemt, hvornår du skal dø, og hvordan du skal dø på forhånd. Det er ikke noget, du kan gøre noget ved. Jeg er udmærket godt klar over, at så har Gud bestemt, at man skal dø af kræft. Den er helt med på, den har jeg slugt. Men om det så sker om 2 måneder, eller om det sker i dag. Det er jo besluttet, hvad man dør af. Så, ja. Så lad dem sove ind, lad dem dø. Lad dem få noget fucking smertestillende, lad dem dø. Jamen, så kan du, det kan du jo gøre, men hvad så, hvis de ikke dør? Det gør de. Jamen, der kan jo ske så mange ting. Hvis du får noget, der stopper dit hjerte, så dør du. Nej, nej, men jeg synes det bare ikke. Jeg synes ikke, at der er nogen, der skal bestemme, hverken dig selv eller andre, om dit liv det er værd at tage, eller ikke er værd at tage. Jeg synes altid, man skal gøre alt for at leve til det sidste. Jo, jo, men hvis vi snakker om terminale, folk, der ligger og har fået en blodprop. Jamen, de dør jo lige om lidt alligevel. Men Maria, lige om lidt, det er altså alt fra 1 måned til 4 måneder, hvor man bare skal ligge sådan her i en seng og blive skiftet og blive fodret, men at du kan ikke spise, du får hældt sådan noget vand med sådan en svap ind i munden, fordi du kan ikke drikke, du kan ikke synke, du har sår over det hele, du er i fuld smerte og kan kun ligge sådan her i 4 måneder. Og du, måske du er til stede herinde. Jo, men altså. Og, nej, det er ikke en værdig død, det er det ikke. Heller ikke for pårørende. Ja. Jeg er uenig med dig. Det må du også godt være. Fedt mand. Spa. Spa. Kan du ikke fortælle, hvorfor at du var inde og sidde? Jo, det kan jeg godt. Nu kan vi lige høre din
din fælles historie, og så snakke om vold, om at få, hvad man... For du er meget sådan eje for eje. Ja. Og det er jeg ikke. Jeg er meget karma. Mm. Gør du noget, så er det ikke mig, der behøver at give det igen. Så. Okay. Jamen, da jeg var 15 år, der begik jeg vold. Og det tog jeg min straf for. Og synes stadig, at jeg bøder for det den dag i dag, fordi det er noget, jeg fortryder rigtig meget. I forhold til det der med, ja, jeg er meget øje for øje, tand for tand, så ville jeg da bestemt have ment, at hvis hun var kommet efter mig nogle år senere og havde givet mig samme omgang, så ville jeg have fortjent det. Så jeg vil tage slagene? Jeg vil tage imod det, ja. Det vil jeg bestemt. Hmm. Hvis du slår mig, og jeg så slår dig, så altså, jeg er meget på den der, øje for øje. Gør, hvad du kan tåle for igen. Ikke? Det er altså... Ja, der er jo meget uenig med dig, fordi jeg synes ikke, at... Hvis nogen, der slår mig, eller gør noget ondt ved mig, så behøver jeg ikke at gøre det igen. Fordi der er nok noget, dit liv skal sgu nok gå i stykker, hvis du har gjort mig ondt. Og jeg behøver ikke at være, jeg behøver ikke gå ned, dykke ned på samme niveau, som det her menneske. Så, og det er derfor, jeg ikke kan, nogle gange ikke kan sætte mig ind i, hvordan du bare, du ved, er sådan... Du bliver rigtig sur, hvis der er nogen, der siger noget lort til mig, så vil du gerne have, så vil du gå direkte hen til dem og sige, hallo, fuck, det er et problem. Du vil fronte dem, hvis der er nogen, der har opført sig forkert. Både over for dig, men også over for mig eller andre, du har kært. Du vil være den første til at stå frem. Hvor jeg vil være mere sådan, lige meget, give slip på det, og så skal personen nok få sin straf. Det er virkelig også stort af dig, men jeg tror også, det handler om, og det er ikke min tankegang øje for øje, du ved, så skal jeg bare give dig igen. Det er ikke der, det, er ikke det, der kommer ind der. Det, der kommer i spil for mig der, har du propper i ørene? Ja, det der ører, det er... Det, der kommer i spil for mig der, det er, jeg skulle til at sige ære, men det synes jeg ikke engang, det er. Det er stolthed, og det er retfærdighed. Jeg bliver rigtig sur, hvis jeg føler mig uretfærdigt behandlet. Mm. Eller hvis jeg ser... andre bliver uretfærdigt behandlet. Så det er det, der kommer rigtig meget i spil for mig der. Med at stå op for mig selv, og særligt stå op for dig og dem, jeg har meget kært. Det handler om uretfærdighed. Det vil jeg ikke finde mig i. Ja, okay. Men altså... Man kommer bare lidt tilbage til, at hvis nogen du slår dig, så vil du også slå igen. Jeg tror, det kommer an på hvad? Altså, det kommer an på, hvis jeg havde fortjent det, ville jeg jo ikke. Hvis det var uretfærdigt, så ja. Okay. Jeg vil ikke værke, om det var det ene eller andet. Nej, det ved jeg godt. Altså, fordi der vil jeg også sige, hvis du bliver uretfærdigt behandlet, så vil du gerne dykke ned på deres niveau. Jeg vil ikke. Men du gør det. Men jeg gør men, det. Men altså, det er så der, hvor jeg står af, fordi det er sådan, ja, det er meget bedre end. Jeg er meget bedre end, at jeg skulle, hvis jeg kalder dig en hoe, altså, eller hvis du kalder mig en hoe, så er der ikke nogen grund til, at jeg skal gøre præcis det samme som dig, fordi så en ting er, at jeg synes, det er barnligt. Mm. En anden ting er, at jeg ikke har nogen grund til at gøre det, fordi hvad får jeg ud af det? Ja. Og så kan det godt være, at du måske får fred i kroppen, men gør du egentlig det? Det synes jeg, ja. Jeg er stadig går irriteret på det. Ja, altså, fordi jeg kan jo godt bare give slip. Ja, men, altså, og det er du rigtig god til. Det er jeg ikke god til. Nej. Det skal ud af mit system. Mm. Og det er jo igen den der uretfærdighedsfornemmelse, jeg ikke rigtig kan slippe af med igen, ikke? Men er der ikke nogen andre måder, du kan slippe af med det på? Altså, er der ikke noget, altså, skulle bare andre tanker? Jo, tid. Helt klart tid. Mm. Men jeg bærer jo også, du kender mig. Bærer af. Jeg bærer af i så lang tid. Mm. Så lang tid. Det ved du. Ja, men det er jo der, vi er jo også rigtig forskellige. Ja. Fordi at jeg jo, altså, jeg kan jo give slip på tingene. Ja. Rigtig hurtigt, fordi jeg kan ikke lide at være i en negativ boble, eller i en irriteret boble, eller hvad man skal kalde det for. Du, de ting, der går mig på, dem er jeg hurtigt til at fejre under gulvtæppet. Altså jeg vil sige, det er lidt forskelligt, hvad jeg gør med min vrede eller min irritation, fordi at nogle gange vender jeg den. Altså nogle gange, så er irritation og vrede for mig også en kæmpe motivationsfaktor. Mm. Du kan selv huske, da jeg gik på praktik her i sommer, hvor der var hende der ko fra Ko og Kylling, der pissede mig så meget af, og jeg i
og ja. Kokylling. Og hun pissede mig jo så meget af, og det gik mig jo på hver dag i mange, mange måneder. Det går mig stadig på den dag i dag, men jeg har sluppet det ret meget nu. Men hun droppede jo ud af min klasse, den klasse, jeg går i nu. Der hun jo droppet ud, og jeg havde jo den irritation på hende lige indtil jeg startede, da vi kom tilbage fra praktik, og jeg kom ind i klassen, og jeg fandt ud af, at hun var stoppet. Da jeg fandt ud af, at hun var stoppet, der slap hele min irritation. Så al det irritation, jeg havde på hende, det blev bare sluppet, og så fik jeg bare sådan en, ja, jeg kan godt det her, men jeg klarer det. Der har jeg jo rigtig svært ved at se, hvorfor du har det behov. Hvad for et behov? Altså behovet for at skulle competitive. Være på den der konkurrence. Det var ikke konkurrence. Fordi du var så irriteret. Du var jo rigtig irriteret på hende. Ikke? Og I var altid, begge to var sådan, hvem er bedst? Eller hvem kan komme længst? Er vi enige? Ja. Så er det jo en form for konkurrence. Så. Men man lige brød ind. Den konkurrence. Orange? Orange. Orange. Den konkurrence opstod jo på baggrund af, at vi clashede med hinanden. Mm-hmm. Altså sådan, hun irriterede mig, og jeg irriterede hende. Og vi var bare ikke hinandens kop te eller mennesker. Og så fordi vi var så to forskellige mennesker, og vi virkelig ikke kunne lide hinanden, og heller ikke kunne få noget arbejde sammen, så opstod der en konkurrence. Så det var ikke fordi, at vi bare var sådan, jeg var ikke jaloux på hende. Nej. Bro. Og jeg ved heller ikke, om jeg tror heller ikke, hun var jaloux på mig. Så det er ikke fordi, der har været en konkurrence der. Den er bare opstået på en eller anden mærkelig måde. Jeg ved ikke, hvordan. Det er jo bare det, jeg siger. Altså, men, du har jo haft det en eller anden form for behov nej, for hele tiden. Nej, det er det, du misforstår. Nu misforstår du mig. Kirovance. Så tror jeg, at jeg formulerer mig forkert. Okay. Ja, det er korrekt, at jeg vil gøre alt for at irritere hende. Mm. Det er korrekt. Det er ikke noget med konkurrence at gøre. Jeg vil gøre alt for at irritere hende, fordi jeg kunne virkelig ikke lide hende, og jeg følte, hun gjorde mit liv surt. Så det er klart, jeg vil også gøre hende surt. Men da vi så kom tilbage på skolen, og jeg fandt ud af, at hun var droppet ud, så kom der en motivation i mig, om at jeg skulle klare min uddannelse. Mm. Det var først der, den kom. Så den har ikke været der med hende, på den måde. Nej, din motivation er kommet bagefter. Ja. Men mit spørgsmål var bare, hvorfor du havde behov for at lege den der leg med hende hele vejen op til, for at det skulle komme bagefter. Men det var jo ikke en leg, det var jo oprigtigt. Det var ikke noget, jeg spillede, eller noget, jeg gjorde med vilje. Det kom fuldstændig af sig selv, fordi hun havde pisset mig så meget af. Det var en meget god snak. Ja. Tak fordi I så med og hørte med. Jeg håber, at I synes, det var spændende. Igen vil vi meget gerne høre, hvis I har nogle idéer til emner, vi skal tage op. Ellers så kommer der i hvert fald masser af selv herfra. Men vi vil gerne høre, hvad I synes. Er I enige eller uenige med nogen af os? Yes. Men vi ses i næste afsnit. Vi ses.